nummer 7. Det der i stuen der, i sammen med min overbo, har muligvis lige ringet efter politiet i dag. Og det er ikke det eneste. Jeg har lige skulle affinde mig i det nede i Rema her også, som også er tilknytning til mine naboer her. Som I lige har været vidne til inde på YouTube. Og jeg forstår ikke, hvordan kan de her mennesker ringe til politiet i det hele taget, når den spadsongen over mig sidder i døgndrift og lukker ned for mine ting og prunkerer mig 24 timer. I dag har han lige sagt svans til mig her. Hvorefter han så går ind her. Og så står han og siger taber og alt muligt til mig. Hvordan kan de der mennesker ringe til politiet? Hvordan kan de bare sige svans til mig, uden at jeg siger noget igen? Jeg har lov til at sige, at jeg ikke vil finde mig i det. Men nu lader jeg mærke til, da dem i stuen så, at jeg gik ind. Og det gjorde jeg netop med vilje. For de ville egentlig gerne se, hvem der egentlig ringer til politiet egentlig. Fordi jeg havde, de dytter altid af mig, mærkeligt nok, når jeg går ud på vejen. Ja, det har jeg lov til. Og ikke nok med det, jeg var lige kommet ind hernede. Og lige gået rundt om hjørnet, og så har jeg lige stået og kigget op på himlen. Og så kommer de gående, og så klor de. Klor de som om, jeg er i klovnetøj. Så de kommer længere ned her. Så går jeg selvfølgelig ud rundt om hjørnet. Og så stiller de sig op og står og glor. Det der konservative lort. Er hun panser eller hvad? Hvad? Jeg har også lagt mærke til, at hun har nogle tider omkring klokken halv tolv. Så det vil jeg egentlig gerne lige vide. Er de med til at stalke mig i døgndrift fra konservativ af? Er det konservativ? Er det Palle? Den bøsserøv, som har ansat de mennesker til at prunkere mig i døgndrift? Det vil jeg gerne have at vide, for jeg ved, det kommer ind fra Christiansborg af det herude. Vi har haft Søren Bak, som havde fra Liberal Alliance, Anders Samuelsen på sin venneliste. Jeg har lige set politiet her i dag. Det vil jeg gerne lige meddele folk derude. Jeg har lige set røven på en politibil i dag, og jeg har set, hvad der er forekommet de sidste par dage, og hvordan min overbo, han har prunkeret mig i døgndrift, hvor jeg gik i seng klokken 4 i fredags. Hvem tror jeg også, der gik i seng præcis klokken 4 i fredags? Ja, det gjorde min overbo, og det er døgndrift. Jeg siger jer, det er døgndrift, den spørger altså ikke kan lade mig være, som laver sort. Og det vil jeg bare anmelde. Jeg anmelder jeg bare. Nu bliver jeg ved med at ringe til politiet, så må jeg bare anmelde dem.